der bliver grinet her i studiet. De sidder snart, der mangler noget bas på melodien her måske. Jeg ved det ikke. Vi skal nemlig til at tale lidt om jazz nu, fordi den netop overståede Roskilde Festival kunne bryste sig af publikum på 90.000 mennesker, men der er faktisk en anden festival, der kan overgå det. For 100.000 mennesker vil fra fredag og 10 dage frem strømme til 50 københavnske spillesteder for at opleve udbuddet ved den 19. Copenhagen Jazz Festival. Og alene de kendsgerninger afliver jo myten om, at ingen interesserer sig for jazz. Men til gengæld så kan man fastslå, at salget af jazz-CD'er overhovedet ikke kommer op i nærheden af de mange koncertgængere. Og altså dem, der møder op på spillestederne. Hvorfor er det måske sådan? Vi kan spørge to, der måske i hvert fald kan give nogle kvalificerede bud. Den ene er den verdenskendte bassist Niels Henning Ørsted Pedersen, og den anden er Anders Tidemand, der er jazzagent i New York og i Danmark, og Anders har tidligere været ansat på pladeselskabet BMG med ansvar for jazz. Godmorgen, og tak fordi I ville stå tidligt op og møde op her. Et spørgsmål til jer begge to. Hvorfor tror I, at salget af jazz-CD'er måske ikke hænger sammen med det fremmøde, der er til koncerter? Ja. Skal jeg, eller skal du? Ja, altså, der er nok... mange grunde, men en af grundene er jo, at jazzen fra tidligere tid er meget personfixeret. Det vil sige, det er den optrædende person, man oplever. Det er ikke så meget et produkt, som for eksempel mange popplader er, som er et fantastisk produkt, men som til gengæld måske ikke holder, når det skal opføres i en koncertsammenhæng. Omvendt må man så sige, at jazzen måske har svigtet lidt med at være omhyggelig nok med at lave et ordentligt produkt i studiet. Det er faktisk mange plader, må man sige, at det skal man høre på trods af. Altså på trods af for eksempel, at et klaver ikke stemmer, at lyden er dårlig, og det hele er indspillet på 4 timer. Mm-hmm. Det er jo altså... Men omvendt så er der også lavet et hav, måske her, og heldigvis der er endnu flere gode jazzindspilninger. Nogle af dem ligger her foran os. Jo. Men det er også dem, der holder, kan man så sige. Ja. De holder jo, fordi at personlighederne træder frem og bliver det, de... Altså, du nævner en, eller du lægger en derovre, der hedder med Westside, et eller andet, med Jimmy Smith og Wes Montgomery. Ja, Wes Montgomery. Den er jo formodentlig lavet for 20 år siden, men det vil være en, der sælger ind i det næste århundrede. Men problemet er bare, eller hvad skal man sige, den sælger ikke helt vildt godt jo. Selvom den bliver pakket ind i nogle flotte indpakninger, originalbåndene bliver renset, man kommer nye flotte billeder i, man kommer nummer på, der ikke har været på før, og så videre, så videre. Alligevel så har det ikke det helt store salg. Anders, det kender du noget til. Ja, altså, det, selvfølgelig så har det også noget af det, som Niels Henning siger, men som pladeselskabsmand, der ser man jo, at et af problemerne er, at medieverdenen er ikke gearet til at få jazz ud i det. Altså radiostationerne, de er formateret på en bestemt måde, som gør, at man kan ikke spille, man kan ikke få en jazz, den sidste nye jazz-CD i radioen, fordi den er måske på 6 minutter i stedet for på de 3 minutter, som det er, at de helst vil spille singler på, og den leverer ikke budskabet på en så slagkraftig direkte bum ud i fjæset måde på publikum. Det vil sige, vi gør noget atypisk ved at tage jer to i studiet nu, eller hvad? Det er helt klart ja. Meget atypisk. Det tilhører ikke normen, eller hvad? Nej, I burde smide os ud lige med det så. Okay. Nej, det er jo faktisk rigtigt, altså det må jeg lige tilslutte mig, fordi der sker jo det, nu vil jeg ikke nævne, hvilken plade det handler om, men at man bliver jo bedt om at lave en version, som kun er 3 minutter, af hensyn til, at ellers bliver den ikke spillet i radioen. Men du siger noget om, at jazzmusikerne måske selv kan have en skyld i, at de ikke sælger så mange plader. Ja, hvad mener du altså, vi er jo ikke, gearet til at være sælgere. Altså, vi er jo mere tilbageholdende. Vi er jo ikke som altså Mick Jagger og omegn, der jo altså både løber maratonløb og synger samtidig osv. Det er jo ikke, vores måde at gøre det på. Så derigennem er vi måske, kan man sige, i forhold til den måde, medierne nu er på, så er vi måske dårlige, men omvendt vil jeg sige, at det er en kvalitet, som så måske holder lidt længere. Kunne jazzverden måske lære noget af sådan nogen som Doki-brødrene? Dem kender I jo begge to noget til. Mm-hmm. De har jo markedsført sig selv godt, og de sælger jo godt, Anders. Ja, altså det er helt klart, at jazzverden kunne godt lære utrolig meget af rockverden inden for alt, hvad der hedder promotion. Når det er, vi snakker managers, når det er, vi snakker promoter, det vil sige folk, der sætter koncerter op, der kunne jazzfolk lære utrolig meget af rockverden. Altså, de har, rockverden er meget professionel på de punkter med hensyn til lys, sceneoptræden, de har koreografi, de forstår at sammensætte et show, som måske gør, at det ikke kun er øret, der bliver værdsat.
før det er, man går ud på scenen. Man forstår, at publikum, deres øres opmærksomhed kan række så og så langt, og derefter er der måske nogle andre elementer, som skal gøres, som skal udføres godt for at holde deres interesse fanget. Og det er noget, som jazz typisk har et problem med. Var det noget, du kunne forestille dig? Koreografi? Nej, det, og kan, det kan jeg ikke. Nej, det kan og, jeg og, ikke. Og et stramt jakkesæt? Nej, nej, det kan jeg af gode grunde ikke. Men altså, man kan jo også se det på en anden måde. Spørgsmålet er jo, om det hele handler om indpakning. Mm. Spørgsmålet er, om det ikke handler om indhold også. Jo. Og der vil jeg da sige, at... Men hvis indholdet er der, så skal der vel bare arbejdes på indpakningen? Jo, men der er jo et eller andet sted, hvor langt vil man gå? Altså, jeg blev der stillet et meget konkret spørgsmål i forbindelse med en plade for ikke så længe siden, hvor det blev anbefalet, at jeg eventuelt gik til en stylist, og så skulle man se, hvad man kunne få ud af det. Og der reagerede jeg faktisk meget spontant, meget hurtigt, fordi jeg tænkte, hvad i himlens navn? Nu har jeg brugt 51 år af mit liv på at få lov til at være mig selv. Skulle jeg opgive det til fordel for eventuelt at kunne sælge en plade på andre betingelser end at være mig selv? Det kan jeg da ikke. Mm. Og det er måske i virkeligheden, det er måske også noget aldersbetonet, ikke? Men det er måske i virkeligheden det, der er forskellen, at vi vil, nu taler jeg for jazzmusikere i al almindelighed, vi vil trænge igennem som os selv. Ja. Og ikke som produkt af noget andet. Nej. Og det er omvendt, så kan man sige, at jeg har ikke spor imod popbranchen. Jeg har hørt utrolig mange plader via mine døtre. Men der er det jo netop et arbejde på et produkt, og at man i virkeligheden forsøger at skabe en illusion, som ikke nødvendigvis personen måske rummer. Mm. Men kan det ikke også have noget med publikum at gøre? Nu snakker vi jo lidt om pladeselskaberne. Som nævnt, altså Polygram har jo lige, pladeselskab Polygram har udgivet de her 19 meget flotte CD'er. Og det er jo altså, de har virkelig lagt sig i scenen, kan man sige, med eksklusive indpakninger, deluxe-lyd og jeg ved ikke hvad, og flotte liner notes, som det hedder, hvor de skriver om noget, der er hidtil udgivet billeder inde i. Hvorfor køber folk det ikke? Er det ikke jazzpublikums skyld også måske? Jo, altså der er også, hvad skal man sige, der er også berøringsangst ude i pladebranchen. De her produkter her, det er typisk nogen, som Niels Henning siger, som vil blive ved med at sælge over tid, men det kan altså ikke betale sig at tage 25 ind på hylden for en lokal plademand, fordi sådan ryger de ikke ud. De ryger ikke ud, de sprøjter dem ikke ud på 2 måneder, så er det slut, så behøver de ikke at bekymre sig om at have dem på lager mere. Dem her, dem skal have de på lager hele tiden. De skal hele tiden sørge for at følge det op, så det gør det svært at håndtere lagermæssigt, for eksempel bare. Og være opmærksom på, hov, nu skal jeg huske at tage den sidste genudgivelse af Charlie Parker eller Wes Montgomery hjem, Miles Davis osv. Selvom de produkter rent faktisk kan være med til at bidrage til et godt ekstra salg for mange pladebutikker. Og der findes jo ude i regionerne utrolig mange mennesker, som er utrolig interesserede i at få fingre i de her produkter, og som gør alt for at komme til dem. Vi skal lige, inden vi går videre, Niels Henning, fordi Niels Henning vil godt give et nummer. Hvis du lige går og gør klar, så slutter jeg lige af med, med Anders. Anders, et par selskaber har jo for nylig sat nogle af dem, der normalt promoverer rockmusik, til at tage sig lidt af jazzen. Hvad synes du om den løsning? Synes jeg er en god løsning. Det er klart, at det er vigtigt, at de her rockmedarbejdere, de ikke får berøringsangst og tror, der skal nogle helt andre ting til. Lad os bare gå ud og arbejde med jazz, som vi har arbejdet med rock. Det virker rent faktisk i visse sammenhænge. Et eksempel er for eksempel en guitarist, der hedder Pat Metheny, som har haft rock-succes internationalt, og som man simpelthen bevidst fra agentur- og management side har gået ud og arbejdet med rockpromoter og sørget for, at det er dem, der satte dem op på deres traditionelle vis, som man vil have gjort i alle mulige andre sammenhænge. Ja. Chick Corea, Herbie Hancock er andre eksempler på folk, der har gjort det samme, hvor de rent faktisk har solgt, Miles Davis har solgt millioner af plader på den måde. Okay, Anders, så vil jeg i hvert fald lige give dig hånden og sige tusind tak, fordi du kom. Så synes jeg lige, at vi begge to skal læne os lidt tilbage og så lige lyde lidt, når Niels Henning han giver et nummer her, der hedder Fremtidens Børn.
Vi kan jo lige fortælle, at, at Niels Henning han vender tilbage lidt senere og spiller et andet nummer, der hedder Autumn Leaves. Dagen i dag er onsdag den 2. juli. Det er Maria Bebudelsesdag. Dagen har sit navn efter Jomfru Maria, som besøgte Johanne Døberens mor Elisabeth. Vi er nået 183 dage i året, og i dag står solen op kl. 4.34, og den går ned igen kl. 21.53. I dag er det 98 år siden, at den amerikanske forfatter Ernest Hemingway blev født. Han døde på sin fødselsdag 62 år senere. I dag er det 97 år siden, at den tyske officer Ferdinand von Zeppelin for første gang gennemførte en 6 km lang luftrejse med tilstyrbare luftskib, senere også kaldet en zeppeliner. I dag er det 41 år siden, at rocklegenden Elvis Presley indspillede den tids landeplage Hound Dog. I dag for 33 år siden underskrev USA's præsident Lyndon B. Johnson borgerrettighedsloven, som forbyder al racediskrimination. Og så er det i dag, at Dorte Bennedsen har fødselsdag. Hun fylder 59 år. Tillykke med dagen.